Den der Shabazz, den har jeg været inde på før. Ja, ja. Den er lækker kaffe, men også den der Barzi, det er også mega lækker kaffe. Ja. Ja, jeg skider med det der. Det er også, at vi bare skal droppe kaffen, ja. Ja, vi dropper det bare. Det er også fint. Jeg skal også pisse tidlig i seng. Vi skal, det skal jeg også. Vi ser noget fjernsyn derinde. Du fik det sovet nat, Henrik. Hva? Fik det sovet nat. Ej, knap og nap, men lidt bedre. Ja, ja. Det bliver forhåbentlig endnu bedre i aften. Det bliver heller ikke så stinkende varmt i nat. Nej, det gør den nemlig ikke. Det er nok